Baske, min første træningsdag i OB efter sommerferien her. Hvordan er det at være tilbage i klubben? Det er dejligt at være tilbage. Vejret er ikke så godt, som det var på ferien, men det er dejligt at være tilbage. Så vi har set frem til det. Og hvordan for dig, hvis vi ser tilbage på sidste sæson, der slutter du af med en rolle, hvor du ikke spiller så meget, som du i hvert fald gjorde i starten af sæsonen. Hvordan har du reflekteret over det i sommerferien her? Jamen ikke så meget i sommerferien. Det har selvfølgelig været et skuffende forår personligt for mig. Så... Men det handler om at kigge videre, så klø på og træne en masse, og så se, hvad der, om vi kan komme tættere på. Men det har været et skuffende forår, selvfølgelig er det det. Med hvilke ambitioner og forventninger går du ind til den sæson her i OB? Jamen som jeg har gjort med alle de andre. Jeg skal træne hårdt og prøve at spille mig på holdet og få så mange starter som muligt. I kraft af, at du jo sad en del på bænken i foråret, så var der de her spekulationer om der skulle ske noget nyt for dig i det her transfervindue, der kom. Hvad gør du dig selv af tanker om det? Nej, altså for mig er der ikke... Så, altså det har jeg ikke tænkt på, nej. Altså der skal ikke ske noget fra min side, i hvert fald lige nu. Jeg har ikke planer om det. Og hvordan ser du sådan på situationen, det her med, at du jo... Du kommer fra en sæson, hvor du glædede lidt ud af holdet, og du blev jo hentet tilbage for halvandet år siden, hvor der var mange, der stod og klappede, og du er jo stadigvæk en populær spiller, men det der med, at du ikke har den rolle, som du havde tidligere, hvordan er det at være i? Det er svært, selvfølgelig er det det. Det har været frustrerende, det har været lidt underligt, men det er som det er, så der er også andre spillere, det er ikke fordi, at jeg er den her alder, jeg har spillet, som jeg har gjort, at jeg skal spille hver gang. Hvis han mener, at jeg er god nok, så skal jeg ud på bænken, men... Det er jo hans beslutning, og det er jo ham, der bestemmer det, men det har været svært at være i, selvfølgelig det. Det skal man da ikke lyve sig fra, men jeg prøver at håndtere det så godt jeg kan, og så prøver at klippe på. Har du haft nogen dialog med træner eller sports- eller fodbolddirektøren omkring sådan den her situation her? Nej, altså ikke på det seneste. Jeg havde en snak med Andreas det er et stykke tid siden, jeg tror det er i indlæggelsespausen var der sidste gang. Der havde jeg en lang snak med ham, men ellers ikke. Og gør det her noget sådan ved din motivation, glæde, lyst til at komme på arbejde i OB, altså det her med at du ikke er første mand på holdkortet, som du måske var på et tidspunkt. Jeg synes lidt det er et underligt spørgsmål. Hvad så alle de andre spillere der ikke spiller? Hvad skal de så lade være komme umotiveret til træning? Det synes jeg er lidt underligt, men jeg gør hvad jeg kan for at komme på holdet, og jeg træner som jeg altid har gjort og prøver at give en gas. Men ja. Og du har været i klubben i mange år, gør sådan en situation noget ved sådan din forhold til OB? Nej, det er jo ikke klubben, der... Altså, det er jo træneren, der vælger, der sender mig på bænken, så det er ikke fordi, jeg sidder og sur på fansene eller klubben eller dig eller noget. Det er jo ikke noget med det at gøre. Det er jo træneren, der bestemmer, at jeg skal på bænken, og det må jeg så acceptere jo. Det er jo ham, der bestemmer sidst ende. Og hvis vi så runder af sådan med at snakke lidt mere generelt om OB, I slutter jo af med en pokalfinal, hvor du er, og du vil også score på dit straffespark, men hvor I jo igen må nøjes med at være tæt på. Hvordan ser du på den sæson, der kommer for OB, og hvad er dine forhåbninger for klubben her? Jamen forhåbentlig bliver den bedre end den var sidste gang, og det skulle den også gerne, men vi skal i top 6, det er det målet er, og det er det vi prøver at arbejde hen imod, så forhåbentlig bliver den bedre end sidste gang. Tak for det. Ja,